Hej, velkommen til status på dag 35, mandag den 5. 5. juni. Det er jo grundlovsdag, tillykke med det. Og øh, jeg har gået 30,66 km på hele 9,5 time. Og nu øh, kører bål, og jeg hygger tør min ting. Det er ikke, fordi jeg har våget støvler ind i, men jeg synes bare, det er så dejligt, og det er helt knastørt, og varmen kommer her ind der er god udsigt, og jeg har valgt at gå herhen til, fordi der er 12-14 sekundmeter fra vest, men jeg ligger østvendt, så det er jo dejligt. Og øh... nu sidder jeg herinde i shelteret, en Danmark redningsveste og øh, båd længere ned. Det har været en, øh, en en hård dag på en måde, fordi jeg valgte valgt at gå lidt længere, øh, både bevidst og ubevidst. Jeg startede på rigtig dårlig sti. De første tre timer, der kom jeg slet ikke det fremad, jeg har egnet med. Jeg vidste, der var et shelter her, men der var også et shelter 5 km før, hvor jeg valgte at gå forbi. Men øh, det gjorde, at jeg kom lidt bagud, øh, og det har været sådan rockholdt i dag, og så har det været skyer ind med byer hele tiden. Men jeg har ikke rigtig fået vand, andet jeg lige har stået i lag i to-tre minutter to gange. Øh, men, men, det der er lidt, lidt, dunkle lys, så det har ikke været så flot, når der er sådan lidt lukket ned med lys. Undskyld. Og øh, så de tre timer der øh, Så blev det lidt grusvej Og øh, så kom jeg ligesom til et, et stort hegn Og det havde jeg fået at vide af en af jer følgerne her Fra Finland Hvor det er ligesom et, et kæmpe øh, renhegn Som skal skille de her to renarter Altså skovrenerne Og så normale rener af Så det fik jeg ligesom komme, Og lige så sådan har jeg trådte ind på den anden side af det Så var der nymærket ruter Og jeg kom ind i en nationalpark Og det var hvor ruterne bare meget meget bedre Så kom jeg der tempo på efter alle de her kilometer, og jeg skiftede nationalpark. Det, det består af sådan nogle små klatter hele tiden. Øhm, og så var det, at jeg ligesom kom op til det første shelter. Det er sådan 15-20, hvor jeg godt kunne slå, øh, ligesom slå lejr. Men jeg var sådan lidt... Ah, det var sådan lige under. og Jeg blev også godt herop, fordi så var jeg godt foran på planen også. Øh, og så tænkte jeg, ej, stien er god. Jeg fortsætter. Øh, og så var stien god 400 meter. Og så øh, kom der bare sådan en stor... Øh, midt på stien, sådan et stort skilt pil til venstre, og så kunne jeg se de fineste nymærkninger, nye, nye plankebroer, alt, men stien var ikke gået til i halvanden kilometer, fordi man skulle ligesom, udenom en mos, der er nok er blevet for stor, så ja, det tog lidt ekstra tid, og så lige inden jeg var her, så kommer jeg gående, og lige pludselig, så letter der bare en tur, og den, den flyver ikke, den, den bakser hen ad stien, ligesom den ikke kan komme i luften, og, det, og så flyver den sådan 100 meter hen, og det var sat med underligt, så jeg tænker, skal jeg tage billeder, og så kigger jeg ned, og så står jeg faktisk næsten Lige på den tredje. Den har bygget redde lige ved siden af stien, så det er ikke særlig smart. Øh, men øh, der ligger den på de fineste store æg. Øh, men jeg vil ikke genere den, så øh, selvom det kunne være fedt at have billeder af den på ræde, så valgte jeg at gå videre. Øh, og så gik der jo lidt ekstra tid, og så når man først har sat sig noget i hovedet for mit vedkommende, jamen så vil jeg herop. Så selvom det er lige over det, jeg plejer at sige, 8,5 timer, så er det svært at restituere, men jeg var godt gående, og hvis det ikke er hver dag, jamen så er det også værd at, at, at komme herop ikke? Øh, og sidde og kigge på det her. Så det var dagen. God dag. Lidt mørk, men øh, fremaddrift i det hele. Og så dagens øh, spørgsmål, det er en af de her lidt filosofiske igen. Det er, hvad øh, skal du ikke lave bjergbestigning eller til ørken eller til et eller andet? andet? Og øh, nogle af jer har hørt mig sige det før, men... Jeg elsker også andre steder. Jeg har været i Nepal og vandret der. Jeg kommer ikke til at elske bjergbestigning af flere årsager. Jeg er ikke super glad for højder, og jeg har lavet masser af bjergbestigning i Jærkops. Så det er nok for mig. Men der er en anden grund til, at jeg ikke kan lide bjergbestigning. Eller i jungle, eller noget andet. Jeg vil gerne der til på ferie. Men som eventyr, der vil jeg gerne være et sted, hvor jeg føler mig som indfødt. Og i den skandinaviske natur. Hele den nordlige halvkugle, altså Kanada, Alaska, Grønland. Der er masser, der er dygtigere til mig end at overleve, og, og, men jeg er stadigvæk i, i godt deroppe Og det vil sige, at jeg føler mig som indfødt. Jeg behøver ikke hjælp. Jeg skal nok klare mig herude, hvis jeg får vådt tøj, hvis jeg mister mine ting. Jeg skal nok komme igennem det. Hvorimod, når jeg står, hvis jeg skulle stå på et bjerg, og så der vi stå en så ved siden af mig og kigge på mig og sige, kom nu. Eller jeg stod en jungler og indianerne der, eller hvad man vil kalde dem i dag. Jamen, de vil bare være mig overlegen i alt. Og det er den der følelse af eventyr, jeg godt kan lide, når jeg laver min egen eventyr. Og så er det jo, at jeg godt kan tage til Nepal, eller for en gang skyld junglen, ikke? Jeg har nogen som helst plan om det, men jeg kunne godt tage det til på ferie. Øh, men jeg vil holde mig til den nordlige halvkugle. Og nu har jeg svaret på sådan nogle lidt luftige spørgsmål. Jeg vil lige længe til et interview, jeg har lavet med meget mere film på 37 minutter, hvor jeg fortæller meget mere, fordi så bliver det her ikke så langt. Så nu vil jeg hygge, skynde mig at restituere øh, den her time, jeg har mistet. Og så må I have det rigtig godt og god grundlovsdag. Og øh, jeg vil bare nyde øh, udsigten, bådens knitteren og øh, maden er klar.